man næsten kan komme. Jeg var ude og køre en tur med Johnny Hefti, jeres berømte rapper. Jeg er fra den del af provinsen, som man flytter væk fra. En røvsyg soveby, en eller anden væk mig. Kommer kun ud af bilen, hvis der er fri bar. Vil hellere sidde derhjemme og ryge has og spille guitar. Altså, hvad er der noget, der kendetegner en fra Gub? Det, man siger om folk fra Gub, er, at de enten er spider, eller de er rapper, eller de er gode til at ship. Jeg er god til at ship? Yes. Det er de tre ting, man kan blive i Gub? Ja da. Vi er faktisk blevet europamester i shipping, eller rope skipping. Svingerklubben, som vi kalder den. Hvis man nu kom inden fra midtbyen, ikke? Ja. Som ung vil man så sige, hold da kæft, man risikerer for nogen på huden ude i Gub. Jamen altså... For eksempel en gang, så jeg en, der stod og pissede op på Landlystevej, og så råbte jeg til ham, nu har vi bandlyst dig, hvis du har pisset i Gub, så har du disset mit crew. Har du pisset i Gub, har du disset mit crew. Og jeg var sgu lidt nervøs, ikke? Fordi jeg vidste ikke, om det galt, om man også benyttede sig af toiletforholdene i Gub, ikke? Altså... Rapper i Gub, ikke? Mhm. Gub har jo meget stolte rap-traditioner. Altså, alle de gode rapper kommer jo fra Gub, og hiphoppen startede i Gub. Sådan en som DJ Soul Shock, han er jo fra Gub. Dr. Jam, Nian, Johnny Hefti, Gu-Tang Clan, Danny Thoma, Ras, Kickflipperen Ras, alle de gode rapper, de er fra Gub. Altså, vi har jo vores eget håndtegn. Altså, dobbelt G? Nå, G! Nå, ja, G! Ja. G! Fandme svært at lave med G og G og så U ud i midten. Og jeg forklarer ham som, jeg er for lynge, for fanden, ikke? Altså, skal jeg så bare stå og lave... Loser! Skal jeg lige have en pølse, ikke? Altså, det her, det er kulturcentret på en eller anden måde i Gus. Det her er de unge, de mødes. Det er god stil. God stil? Mhm. Altså, god stil, god røvhus, god weekend. Så har vi det, man kalder et gusæt. Er det et gusæt? Det er noget, jeg lige fandt på. Hej. Så nu synes jeg, vi skal tage ned i hullet. Ned i hullet? Ja. Som er hvad? Det er sådan et hul, hvor man kan sidde og spise pølser og drikke kokke og... Altså, er det et værtshus? Nej, det er et hul. Det er et hul? Altså, et hul i jorden, eller? Ja. Og jeg tænkte... Vi er i Gu. Er der nogen grund til ligesom at lede efter mere, ikke? Altså... Den frankotterkolder. Jeg tror, mekanikeren han har været lidt fuld, eller... Hold nu kæft, det er godt, det der. Man skal ikke så sådan, det er. I kender i situationen, man er ude at køre i bil, ikke? Man møder sine homies, og man skal lige lave Gub-tegnet, men man har ikke noget sted til sine franske hotter. Det bliver jo den nye julegave-idé for Rosendal-serien. Det gør det jo. Det bliver jo altså... Nu er den her! Heftigst hotterholder! Ser du det? Så sad I her? Mm. Altså, lavede I tekster her også, eller hvad? Altså, var det her, der var en kreativ højborg, om man så må sige? Nej, jeg tror, vi kunne nok godt sidde her med et bål og sidde med nogle bajer og morgen fuld af pølse, og så sidde og rap til hinanden og battle lidt og øve os sådan, på at rap. Og... Men det er jo fantastisk, ikke? Er det stået, når man tænker på unge mennesker nu, ikke? Altså, bare downloader en eller anden bål-app til deres telefon, ikke? Når der så springer en knas, så skriver de LOL.